Vi skal i den her video arbejde videre med vores formular. I sidste video der sluttede vi af med at gøre sådan, at man kunne vælge, om man var mand eller kvinde. Så den kan jeg slette hernede. Og nu kan jeg så godt tænke mig her, at man skal kunne vælge, hvilket kæledyr man har. Og man kan godt have flere kæledyr. Så her der giver det ikke mening at lave en radio button. Fordi det gjorde jo, at man kun kunne vælge en af delene. Her der skal man kunne vælge flere ting. Så igen, så prøver vi at lave et label, for vi gerne have, at man skal kunne klikke på selve teksten, for at vælge det kæledyr, man nu engang har. Så her, der skriver jeg igen label, og vi lukker den af, sådan der. Og så laver vi et inputområde, og typen den her gang, det skal være checkbox. Sådan der. Vi skal kunne vinge af i flere, så derfor vælger vi checkbox. Value, den sætter vi til hund, for det skal være det, som værdien skal være, hvis jeg vinger af i den her. Det skal jo være hunden. Name, den kalder vi pet. ID'et, den kalder vi for hund. Sådan der. Så tager vi igen her ved label og skriver for hund, sådan at hvis man klikker på labelet hund, jamen så vil den her checkbox automatisk blive vinget af, fordi den gælder for ID hund. Jeg sætter også lidt line break herop efter kønnet, så vi kommer ned på en ny linje. Og det her, det kan jeg så gøre både ved hund, både ved kat og fugl også. Så der kan jeg gå ind og skrive kat. Så er det faktisk nemmere, hvis jeg kopierer det. Kat og kat. Jeg tager den igen her. Den fik jeg ikke kopieret rigtigt, sådan der. Og så tager vi også og siger fugl her. Sådan der. Så nu skulle man gerne kunne have den mulighed, at man vælger op til tre kæledyr, både en kat, en hund og en fugl, eller man kan vælge bare at vælge en. Så prøv at se, hvordan den ser ud i en browser. Jeg reloader. Yes, nu har vi fået hund, kat og fugl. Trykker jeg på hund, så vinger den til kat og fugl. Jeg kan også vinge fra bare ved at trykke på selve området, men jeg kan så også bruge det her label at bruge og trykke på selve teksten. Så nu er så mulighed for at vinge til i hele tre af de her kæledyrs checkboxes, hvor jeg herop altså kun kan vælge en af dem. Jeg kunne også godt tænke mig, at man skal kunne vælge farven på sit kæledyr. Så der går jeg igen herhen, og så laver jeg lige et line break her, så vi kommer ned på en ny linje. Og så skal vi have valgt sådan, at man kan vælge farven. Så jeg flytter lige vælg farve op her. Laver et line break mere. Og her der kunne jeg så godt tænke mig, at vi laver sådan en select box. En drop down, hvor man ligesom kan vælge sin farven på sit kæledyr. Og her der skal vi faktisk ikke bruge en input, vi skal bruge en select. Så der skriver jeg select. Og jeg lukker også select. Sådan der. Altid en god idé lige at give sin select et name. Og vi kalder den bare for farve. Sådan der. Det er igen, så jeg kan referere til den her, hvis jeg sender noget data. Så ved jeg ligesom, at her der kommer et select. Og det er en farve. Og så den farve kan så have en værdi. Og det her, man kan så vælge en option. Altså, hvilke muligheder skal der være i den her drop-down select? Så der skriver jeg option. Lukker den igen. Og der skal være to muligheder. Og det skal være brun og hvid. Sådan der. Og her er det altså vigtigt, at når du laver de her options, at du husker at medgive en value. For i nogle tilfælde, der kan man jo godt have en tekst stående herinde. Men det kan godt være, at man vil medgive noget andet, når man sender formularen. Det kan være, at det her tekst her repræsenterer et eller andet ID. For eksempel hvis brun, lad os nu sige, at brun det har i det system, vi sender den her formularen til, der har brun et ID på 2. Og der vil du selvfølgelig gerne have, at når du så sender den her formular, så får det system, der skal bruge den data, det får ikke teksten brun. Den får i stedet for det ID, som repræsenterer brun. Og derfor vil man så sige value 2.
Og her også value 2 eller 3 vil det så være. Så hvis jeg sendte den her formular og valgte brun i min dropdown, jamen så vil det system, som modtager, eller det program, eller hvad det nu er, som modtager dataen fra den her formular, den vil få, i stedet for bare at der står brun, så vil den få værdien farve af lige 2. Og så vil den så kunne bruge det. Man kan også bare sige, jamen det er fuldstændig ligegyldigt med den her værdi her. Jeg vil gerne have, at når jeg sender den her formular, jamen, så skal det bare være brun, der bliver den værdi, som kommer med formularen, når man vælger en farve. Og det tror jeg egentlig skal være på den måde i det her tilfælde. Så jeg lader bare den være, som den er her, og så prøver vi lige at gå ud og se, hvordan det så ser ud. Og det virker ikke. Og det er simpelthen fordi, jeg ikke har stavet rigtigt hernede. Der skal selvfølgelig et e på her. Select, sådan der. Reloader. Og nu får jeg den her fine dropdown, og der kan jeg nu vælge brun og hvid. Så det kan man også tilføje til sin formular. Det sidste, jeg godt kunne tænke mig at tilføje til min formular, det er et text area. Jeg vil gerne have, at man skal kunne medgive en eller anden form for fritekst, når man indsender den her formular. Så der laver jeg igen et tag her, og det er så text area. Sådan der. Og det er faktisk alt, hvad jeg behøver. Hvis jeg prøver at gemme det og hopper ud i browseren og kigger her og opdaterer, så får jeg her et fint text area, som jeg kan skrive nogle forskellige ting i. Men det her text area, jeg kunne godt tænke mig, den blev lidt større, for det er godt nok ikke meget plads, jeg har til at skrive noget i. Så der kan jeg vælge her og style det, ligesom jeg har gjort før i en tidligere video, hvor jeg simpelthen bare vælger at sige style og width. Og så siger vi 200 pixels. Du kan også style højden, men nu vælger jeg bare at style bredden. Så prøver jeg at opdatere den. Og nu får den altså en lidt længere bredde her, end den havde før. Jeg kan faktisk se, at jeg har en lille fejl her. Jeg mangler at lukke den af hernede. Og man kan faktisk også bare vælge at gøre sådan her. Der er slet ikke nogen grund til, at den skal stå på en ny linje. For at ændre på størrelsen, så kan du faktisk også skrive det, der hedder calls and rows. Kan man sige, at den skal have x antal kolonner bred og x antal rows, rows høj, ja, og kolonner bred. Men det synes jeg er en lidt gammeldags måde at gøre det på. Der er det altså bedre at bruge noget CSS. Det er nemmere, og det giver dig en del mere kontrol. En af de sidste ting, jeg lige vil vise, det er, hvordan du laver sådan en reset af hele din formular. For det kan jo være, at du har udfyldt den og tænker, ja, det skal slettes igen det her. Det kan du gøre ved at lave et inputområde, ligesom vi gjorde hernede ved submit. Skriver vi input, type, og så hedder det reset i stedet for submit. Og value, den kan vi så sige, altså det der skal stå på knappen, det skal være slet. Sådan der. Så prøv at se, hvordan det fungerer. Reloader siden. Så prøver jeg at udfylde noget her. Og trykker slet. Så fjerner den alt det, jeg nu engang har udfyldt. En anden mulighed, som der også findes i sådan en formular her, det er, at man kan sætte noget autofokus. Lad os for eksempel sige, at jeg kommer ind og ser den her formular, og jeg skal i gang med at udfylde fra toppen. Og så vil det altså bare være dejligt, hvis at jeg ikke skulle hen og først at gøre sådan her, trykke ind og trykke navn her, og så begynder jeg. Det kunne være dejligt, hvis den automatisk stod i navn inputområdet, så jeg bare kunne begynde at skrive. Og det kan du faktisk. Det du gør, det er, at du hopper ind her ved navn, finder input, og så skriver du her, autofokus. Sådan der. Det skriver du bare inde i det her element her, det her tag, input tag. Og når jeg så går ud og reloader siden, det gør jeg der, så starter den automatisk heroppe i navn inputområdet. Hvis du så finder ud af, for eksempel at hjemmeside, jamen det skal man altså ikke kunne udfylde. Det kan være, at du på en eller anden måde har lavet et system, sådan at der automatisk bliver udfyldt noget her for brugeren, og derfor så skal brugeren ikke selv indtaste hjemmeside. Så kan du gå ind og sige, jamen her ved URL, som er den, man indtaster hjemmeside på, der kan man skrive disable. Det vil sige, nu har jeg deaktiveret det her inputområde. Det vil stadig blive vist, men det vil altså være deaktiveret. Og man kan faktisk gå ind og sige, jamen value, det skal så være ikke nødvendig. Sådan der. Lad os se, hvordan det
se ud sådan der. Så nu har jeg altså deaktiveret mit inputområde heroppe ved min hjemmeside, og så har jeg givet den en value, for man kan nemlig selv sætte en standardværdi, som skal stå i ens input. Og der er så skrevet ikke nødvendigt, og det kan man altså som bruger ikke gå ind og rette i det her. En anden input-type, som jeg også lige gerne vil vise dig, det er password. Så jeg for eksempel sige, at jeg af en eller anden grund, jamen lad os sige, at jeg er ved at lave en login-formular. Og der skal selvfølgelig være sådan, at man kan indtaste sit kodeord. Så derfor har man igen en input og en type, og denne gang så er det så password. Sådan der. Jeg lige skriver her igen, kode, br, linebreak, og linebreak der også. Og hvis jeg prøver at gå ud og ser den, så har vi nu fået koden her, og i det jeg begynder at trykke min kode, jamen så bliver koden ikke vist, fordi det er af typen password. Og der vil man selvfølgelig ikke have vist, hvad man taster ind, når man gør det. Så den findes der altså også. En anden ting, som jeg også gerne lige vil vise, det er, at man ligesom også kan prædefinere, hvad der skal være vinget af i, for eksempel med en radio button. Lad os sige, at du ved, at hovedparten af alle dem, som kommer ind og skal udfylde den her formular, det er mænd. Derfor så kunne du gå ind og sige, jamen den her mand, den skal bare være tjekket af som standard. Og det gør du ved at gå ind i input-området her, eller input-tagget, og skriver checked. Sådan der. Og så når jeg loader min formular, så vil den være automatisk vinget til. Og i min checkbox hernede, lad os nu sige, at jeg godt kunne tænke mig, at man kan vælge flere end bare brun og hvid. Lad os nu sige, at jeg har både en hund og en kat, og hunden er brun, og katten er hvid, så skal jeg selvfølgelig kunne vælge begge to. Det er selvfølgelig også muligt, og det gør du ved at hoppe ind i Select hernede, og så skriver du bare Multiple. Sådan der. Så kan man vælge flere. Så prøver Reloader her. Så kan jeg så vælge, ved at holde Ctrl inde, så kan jeg vælge flere her. Og nu kommer det så til at se lidt underligt ud, men det kan jeg også rette op på. Det kan jeg gøre ved at bruge Size-attributten. Og det som size-attributten den gør, det er, at den angiver, hvor mange af de her options, der skal være synlige i min formular. Og der vælger jeg at sige, at der skal være to synlige. Hvis jeg nu har haft tre, jeg kan lige prøve at tilføje en mere her. Skriv sort. Sådan der. Reloader. Så vil jeg kun kunne se to, men jeg vil altså kunne scrolle op og ned her. Og alle tre vil være der. Jeg vil også kunne vælge alle tre ved at holde kontrol nede. Så det er også en mulighed. Men som du kan se, så findes der altså rigtig, rigtig mange forskellige input-typer, muligheder, valideringer osv. til formular. Det her, det var en del af dem. Det var rigtig mange af dem faktisk. Så nu skulle du vist være ret godt kørende i forhold til at gå ud og lave dine egne formularer. I næste video, der vil jeg lave en lille opsummering af, hvad du har lært indtil nu. Og vise dig, hvad du egentlig kan bruge de her ting til. For du kan faktisk godt lave en helt lille og simpel hjemmeside med de ting, som du har lært indtil nu. Så det vil jeg vise dig i næste video. Jeg håber, vi ses.